det er mit kort. Der står... Ja, men jeg kan bare købe det til dig, så kan du godt gøre det. Hvad? Jeg kan bare købe det til dig. Ja, men jeg skal slutte op. Hvad? Vi on-gang. Du spiller kop? Ja. Lige startede du dog. Yep. Ja. What? Lige hvad rank er du? Det er seriøst umuligt at komme ind af den her elevator. Lige mig. Mus kan ikke skip this. Men Så fuck! Skip det. Vi Jeg camper ser, når jeg trykker på skip. Vi skal virkelig Det ulækkert. er godt. Bare dræb ham skal her. noget Dræb ham her. Nej, bare dræb. Nej, vi skal noget vault. Cypher PK. Der vil ellers Jeg hører. Cypher PK. Jeg bus. Ind i mig, der er langt. 50. 110. Red vs. Luhi. Hvem er det? Hvad spiller Lukas? Okay, hvad Nej, løb så kig, meget. Lucas. Han er mindy Ja, axe. Lucas kig På ud. en gård. 26 ved. Jeg spliver. Vi har godt, det sagde han også stemmer. Han har lovet ham der. Ikke rigtigt, fordi jeg gider at spille med ham, ikke? Men... Hvorfor er du ikke sådan, at du er inde for mig? Nick Croissant. Og jeg har bare gjort mig selv. Der. På mig. Nå, der er en, der bare står heroppe, ikke? Og så vandt han fucking. Foran og dræber, som han er fucking dårlig. Hvor er det snart 10? Nej, Fuck. man. Dårlig. Åh, Kan du godt lide en vandring? box, man. Okay. Flat to map. Nice fuck. Det kunne du godt have fundet ud af selv, mand. Ja, bare bro. De er fucking dårlige. Så jeg laver en morgen, så hedder det, jeg er ligeglad. Jeg lavede men måske hvis jeg venter. Jeg gør det, jeg plejer at gøre. Vi kan teste med et hold. Altså, hvis du ser en, der står... du ser en box med et vindue foran det base, så... Jeg skid lige på en anden. Oh my god, det er så fucking Jeg har aldrig shotgun, hørt, jeg kan rigtig skyde med Jeg har en shotgun. Der var en monkey piece arm, bro. Så, jeg tror, den er lidt... Ja, det var. Ej, fuck det her, bro. Jeg er vant til den gamle gun, bro. Eller den nye sniper gun. Ny snakker sindssygt. What the fuck, hvad laver han der, mand? Han er da Lord Savior, bro. Jeg går et liv. Jeg så stop. Bro, ham der landede på mig. Min shotgun skal reload. Skal min også. Bro, de fucking dårlige. Går bare ind i en box. Ja. De holder dårligt, bro. Død. Ja, bro, de fucking lord, bro. Er den bare aktiveret nu? Spawn camper dem, bro. Ja, jeg skal bare ikke med super af. Ulven er fucking lort. Fuck er alle dine teammates henne, mand? Jeg har nærmest ikke nogen forbi. Nej, de sidder sådan alle sig. Der er sådan 5 mennesker her, bro. Oh my god, 71 ud. Et liv død. Nice. Død en. Hvor teammaten? Ja, hvor er de, mand? Oh, no way, vi kan finde alle er teammaten igen. dårlige, mand. Jeg hører. Aimer alle Gang, okay, kan du slå dig? Ej, nu tager det Åh, bliver jeg sgu... Den fucking narko. Ham det ikke. Han har auto-shotgun. Lyden. Oh my, han har... Hvor fuck fik bro så svaret? På vi fik 3 kills ud af et hold, mor. Kom, mand. Fucking ikke. Det går sådan. Det er samme. 100? Nej, 82 more? 200? Sydsrådskommissars, Luis? 190? Nah, bro, fuck party. Jeg er på vej. Jeg bomber dem. Død. Nice. Damn! Give me all that shit! Wow, altså. Nej, her. Okay, vent lige. Hvem er den her? Lad mig lige få... Her er Cypher er her. Okay. Og den der, det er... Okay. Really? Du skulle se, hvor dårlig. Jamen, jeg ved ikke, om der er nogen jo. Hvor fuck siger du de her bokser op? Ja, der er Fordi jeg kunne se det der... jeg kunne se de der bøder, så blive færdige. Der er kun en, der. Damn, man.
Auto carrier, Loki. Ja, bro. Folk, der ikke var auto, ikke? Right now. Okay. Det er nice, der. 45. 13. 30. Fuck. Altså, hvor gammel er lade være, What do you seriøst? think's that? Han er seriøst bøsse. Og der er... Pas på, ikke? I boks. Elliot, dog. Nej, stormskade 5. Jeg må komme ud. Elliot. Nice, mor. Har du lukket carrier? Ja. Selvfølgelig er du også dårlig, Ishan. Du er så fucking lort. Altså, det er helt sygt. Altså, Ain't no way to say that. Jeg ved ikke Ain't no way to... Det her, det var en side Ja, hustle. det kan jeg. Side hustle. Oh my god, bro. Jeg trykkede ikke engang på noget for at klare med. Jeg er i gang med at søge på noget. Jeg lander Vault, Morgan. Jeg tror ikke, der er nogen af dem. What? Hvad sker der, Jeg tror, alle har glemt den her drop. Til den nye sådan. I don't know what you heard about me. Jeg skal se Q-sådan. Der er en til der hjørne. What? Og du har også vinger. Jeg blev lige ramt. Du blev ramt meget. Nu er det ikke godt hit. Subjektiv syn på det. Ja, det er. Ja, der er en. Jeg så bag den der. Ikke der. En med mig. En anden en. Helt anden. Helt anden. Ja. Jeg dark dasher på ham. Dark bomb på ham. Cracker? Også. Han er rigtig low. Lige op mig. Vil jeg se, at du var lige sagde? Ja. Okay. Jeg har airstrike. Det er meget. Som en god explosion. Titanium white airstrike. Skynd dig, Steve Warren. Skynd dig. 110 igen. Bare munke også inden jeg har. Jeg kan godt lide. Nice. Jimmy er lige op mig. Jeg har speedflip. Ja, det vil jeg. Han går op. Jeg kommer. Ja. Nej, det er hans egen del af det. Har Warren? What the fuck? Er tilfreds eller mænd er selv. Det er fedt. Jeg fik min. Problemet er bare, at nu går de der ned i bunkeren. Jeg kan ikke få de reboot. De tager alle matsene, og så render jeg rundt med ingen mats. Damn! Får du for healing eller hvad? Jeg tror det var healing machine, det var gun vending machine. Der er sgu helt... Hold lort, man. Gun vending machine. Fuck. Hvor han bomber mig. Tænk så. Men så er det måske... Jeg tror, du på grund af det der solo, vi søger. Han er ikke klar. Skud den ind i væggen. Jeg er død her, mor. Tror jeg. Jeg skal bare... Jeg Du kan tage boosten og gå videre. Nice, han missede. Jeg er her, han demoer dig, tror jeg. Ej, han kan ikke Har du mats? Bro, han bliver ved med at sige, at de skal gå ned på deres knæ til første mand. Ja. Hvem? Kiso? Rain, drop lige løb wood igen. Drop lige 50 wood igen. Nej, no way, Kiso stadig gør det der. Jo, du gør det hver eneste dag. No way, bro. Rip. Ain't no way. Ja, de... Oh my god. Det må du Jeg siger penge. Damn. 8 kills, mand. Og 7 penge pusher alle. Nej, vi taber. Men der er nogen, der lander vault. Du har. Der er ordentligt mange, der lander Rebels. Der er 2 lander vault. 2 hold. Global fisk. Kom op på top 2. Okay, har du? Du har. Og ved du hvordan man får 200 point, mor? I kan gå ind i boksen. Ind i en boks alene. Ja, mand. Lige altså. Godt du selv ved det, mand. Du kunne ikke tålmodighed, mand. Ja, det hørte I. Kom. Der ligger en outrigger til dig her. 2 minis og truck splashers.
De kommer nu, det kommer nu. Han kommer til at flyve, så beamer vi ham ud i luften. Ja. Der er egentlig der kommer til at flyve sikkert. Og så teamen om bagved. Oppe i de her. Wait, ja, det går. Flyv for Pils fanden. og- da. Gå der. Pas på, at Ej, de jeg ikke prøver at ser. få den op. Jeg er oppe i midten. Men de kommer til at stå stille her, ikke, når de Jo. skal claim buggerne, ikke? Det skal bare læse. Nej, den er åben. Det skal vi ikke Det er sætte bossene på All-Star. Jeg holder bare min sniper frem med sniper. 105? Gør det mere realistic, du ved. Vent. Jeg var speaker, bro. Hans teammates Kommer speaker. op. Ja, Ej, jeg skal lige så low, sende- så low, så low. Nej, 1 HP. 10 blå på teamet. 1 HP. Teamman pusher med vinger. Kom Død, teamman. død, død. Et liv, teamman har ramt 156. Nej, teamman også et liv. Kom nu. Ja. Hvor er det til? Det var faktisk... Nej, Død. ja. Jeg når skubber ham. Ja, det er fremskridt. De røg Haha, super. Fremskridt. Med hvilken, var det Siphon, de havde? Men ja. Double tap. Oh. Det er kun én, dog. Der er nogen oppe på toppen af Reckless main building. Ja, den Ja, bliver nok dig. trykket. Der er også nogen til højre bag os, bag os til højre. Men ødelæg der tre, ødelæg der tre. Sådan der. Derinde. Nej. Har det skud, det Ja, er Der skud. er to lige Bang. foran af mig. Ja, er død. Jeg kan ikke gå ind næsten. Har du hvide healing? Oh my god, what? What the shows? No way. Men hvad? Hvad var det der? Var det shows? Hey. Nej, jeg tror bare, der er en bug. Det er en bug. Det er bare shows, men jeg tror, det er en bug. Nej, det er ikke en bug. Kom væk. Hvor fuck er der shows? What? Altså, bro, hvorfor er der show? Altså, hvad sker der? What the De fuck? har fundet en eller anden exploit til at få den. Ja. Nej, De har fundet en eller anden exploit til at få den, tror jeg. Nej, fordi ellers Skal vil de bare- han og Eller noget sådan. Ja, det gør jeg også. Lad mig tage alt. Greedy har han ikke. Jeg tager den og sjakker væk. Ishan er den nye bro-agtig, ikke? Sådan ligesom high bro, ikke? Sådan lidt med high Ishan-agtig. Ikke også? Ja. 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 Hvorfor har jeg en ven, der Mig. hedder Sis? 22. Hundred. Teammen er her også nu. De gik ned, en af dem dropper. Cracker en! En over low. Kom. Hvorfor siger... Cracker en. Hvad skal jeg sige, lille bro? Ved I? Ja. What? Hvad skal vi se? Det er bare Altså bro, de er to! Altså. Kan du bare skride? Jeg bliver sikkert beamet. Next, bare så kommer der crash, sådan nogle Kan du tage reboot? Maybe. gule Maybe. ting på skærmen, hvor der er sådan nogle god chests. Ja. Nice. Spil op. Og der er andre, der lander her. Kom nu. Og der er Yes. en der. Skrid! Skrid! Jeg fik om faktisk. Fordi da jeg var på vej ind, så stod der, at jeg har 4 matches tilbage. Der lige var 4 tilbage også. Oh my god. Nej, lad os bare tage... Altså bro, ham her. Bøsse, gå! Og nu kommer teammaten. På vej, sorte. Nigor, back off, Nigor. Og jeg har en mini. Sidst jeg har er en sniper. Nigor, back. Så. Og Angeli i mit basement. Ja. Ho, ho, ho. På din 10 stille, mand. Ti stille, mand. Et. Der er sådan noget, der er en Thor ting her, hvis du gerne vil have den. Eller nej, jeg tager den bare.